skal gå. Der er du derhenne. Derhen? Nej, det kan ikke komme op her. Eller hvad? Okay, jeg kommer. Jeg håber fandme ikke træstammerne vælter. Så er det til skyderen. Ja. Så kommer det op. Ja, nu lige lidt foran. Jamen, god tur. Wow, tak for den. Ja, så fint. Jo! Kom nu frem. Vi er ikke på stop. Hvad med lige? Skål lidt foran. Så også gå lidt hurtigere. Jamen, der er nordligere mere, og nu skal jeg være ved at falde nu. Den rykker så godt nok meget, den der. Ja, det er det. Men jeg optager lige ned. Hop lige mig. Jo. Prøv at stille dig her. Nogen der holder godt. Og følge mod. Undersyn. Det var lige før. Jeg prøver lige at gøre sådan her. Prøv at finde nedad. Så går vi videre igen. Der er lidt hul ned her. Lige før man klatre op. Du kan bare tage et skridt. Hvad? Du skal bare tage et stort skridt, så vi går til. Ja, okay, der er et stort hul ned her. Vi kan tage den anden vej, så kan vi hoppe skift derhen. Jeg tager lige en anden så. Der er pænt mange træstammer. Hvad siger du? Ja, god tur nu. Okay, den her den kan jeg ikke lide. På den der. Ja, lige ved siden af vandet. Den rykker. Ja, okay, jeg kan se godt se det. Så er det snart vende. Vi vender. Nej, vi er snart vende med det her. Nej, jeg synes, den er færdig. Så slemt er det heller ikke. København er længere end jeg troede. Den her, prøv at tjekke. Det gør ligesom her. Ej, jeg har egentlig været værre. Ja. Wow, de her to. Ja, okay. Jeg sprang mig lige op på den. Nu skal vi op. Stort skridt. Og nu er vi inde. Det har også taget 4 minutter. Det har taget 4 minutter. Jeg er pænt langt ned. 5-7 meter. Ja. Jeg tager en anden, så kommer ud på siden her. Ja. Ja, okay, jeg filmer. Det var flot. Stort drej, kan sætte tisse i bukserne. Hvad? Bare stort drej, kan sætte tisse i bukserne. Og det starter her. Det er bare ikke på kameraet.